Ja, så er det, vi spørger. Hvad har du gang i? Vi skal lige have fyldt lidt ris op i skufferne. Ja. Der er nogen, der er blevet gift. Sådan der. Så næste skuffe. Ja. Yes. Så. Så kører vi lidt her. Oh yes. Sådan der. Den er god, den Ej, er der god. er flere skuffer. Den er god. Flere skuffer. Nej. Nej. Det pynter jo. Sådan. Det bliver flottere og flottere. Den her også? Ja. Ja, den tager vi også. Sådan. Og så har vi den Og så har vi den sidste. sidste. Sådan der. Skal jeg ikke prøve at få det ned i hjørnerne Jo, også? alle hjørner. Sådan. Så gør vi sådan her. Så. Lars, jeg vil nu gerne spørge, er der flere skuffer i huset? Lad os se. Der var skuffer herinde. Nej. Skuffer. Ja. Nej. Nå, vi må Pas på, du ikke spilder. Sådan der, ja. Vi passer på. Så. Yes. Og det er slikskuffen. Ja, det kan næsten ikke blive bedre, så. Så er der risiko. Ej, hvor er det fint. Og Hanne og Lian, hvis I tror, det er den eneste pose, så tager I fejl. Hvor mange var det, vi havde købt? 15? Jeg tror, det var 15, vi var på. Nej, kun 14. De havde kun 14. Nå, okay. Så er det jo ikke så slemt. Så. Vi tager også lige den sidste. Ja, det er en god en. Det er sådan lidt halvrådet skud. Ja. Ej, nu røg det sidste ned. Ej, surt. Nå, vi må tage en af de andre poser også. Men så var der ikke flere poser, vel? Ja, skal vi lige prøve at kigge en gang? Jo, der var så en her. Nej, hvad er det? Og jeg tror også, vi har en her. Nej! Og en her. Nej dog. Og en her. Og en ekstra der. Nå, Ja. den lader vi bare ligge. Der er ikke noget hul på den. Nå.